uden så mange hestekraft ud af dem, som betyder, at ja, de eksploderer fuldstændig vildt. Rigtig, rigtig flot træk af Henrik Iversen. Og I kan se, at på hjelmen der står det Family Affair. Jo, det. Og de er simpelthen en familie, der går helt... ...så pjattet som de andre bare lige hjemme og ynk. Det er en rigtig filosofi. Hvis det går i stykke i dag, så går det. Så kommer vi! Totalt suveræn. Jeg går over og spørger Henrik, hvad han synes om banen her nede i Sønderhygum. Prøv lige at gå og tage en seriøs stang med ham hurtigt, Nis.